Vi skal en tur til Serie A i vores næste spiltip i Milan. AC Milan har besøg af Fiorentina, som jo ellers Fiorentina gæsterne på vej mod noget rigtig godt, og så tabte de lige forleden, og nu skal de så en tur til Milan. Hvad bliver det den her kamp? Men efter med, at Fiorentina er bare en meget, meget bedre fodboldhold end Milan. Og Milan har også haft problemer på det seneste, blandt andet mod Verona, som er bunden prop. Også på hjemmebane mod Bologna, som de heller ikke kunne slå. Så jeg tror faktisk, at Fiorentina tager til Milano og vinder. Jeg kigger på sådan to hold fra den øverste del af Serie A. Og når gæsterne egentlig er store favoritter, så bliver det tit et lille uafgjort resultat. Så stadigvæk, selvom krydset nærmer sig sådan smertegrænsen, oddsmæssigt, så spiller altså det uafgjort resultat. Det er godt, for I alle tager begge jeres bud, og så lægger jeg dem sammen. Jeg spiller kryds 2 gardering ud fra devisen om, at det er Laviola, der altså har krammet på Milan. De har vundet 3 ud af de seneste 5 indbyrdes opgør. Så de tager til Milano og taber ikke. Og taber ikke. Sådan vurderingen her for os, var der altså ikke meget tiltro til hjemmeholdet fra AC Milan.